Hej, Muffy. Hej. Hej, skat. Hvad er du for en? Jamen, det er mig, siger hun. Hej. Hej. Var du dygtig? Hva? Var du dygtig? Det var du da. Det var du da, skat. Hej, Muffy. Yeah. Hej, skatpin. Hej, Muffy. Oh, du er så dygtig. Yeah, du er så dygtig. Du er godt. Og du har fin underbid. Ja, du har fin underbid. Hej, Muff. Hej, Muff. Du er så fin. Ja, du er så fin.